İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig
Kapital. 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 Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Kapital. Kapital. Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. Klasse. Klasse.
klasse, dygtig, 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 klatre, klatre. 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 Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. Skak.
Skak. Skak. Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble.
boble, forsigtig, forsigtig, juli, juli, hule, hule. Cirkus, cirkus, klart, klart, skab, skab, korrekt, korrekt. Hoste, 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 tælle, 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 tælle. Pa, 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 pa. Onten, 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 onten. Udveksle, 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 farligt, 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 farligt. Mørk, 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 død, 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 død. Kære, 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 lækker, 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 lækker. Hoste, hoste, tælle, tælle, pa, pa, onten, onten. Udveksle, udveksle, farligt, farligt, mørk, mørk, død, død. Kære, kære, lækker, lækker,
Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Dobbelt. Dobbelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. Nok. Nok.
Knock. Gå in. Gå in. Gå in. Gå in. Indgang. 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 Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8.
Ottende. Ottende. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. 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 Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv.
Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. First. First. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme.
Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 Generelt. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. Generelt. Generelt. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. Købmand. Købmand.
Købmand. Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrerer. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. Høre.
Høre. Høre. Himmel. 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 To fransk fransk venlig venlig frustrerer frustrerer yderligere yderligere hammer hammer lommetørklæde lommetørklæde had had høre høre himmel himmel tung tung skjule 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 historie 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 ferie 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 ærlig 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 et hospital et hospital et hospital et hospital sulten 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 skynde sig skynde sig skynde sig skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Hvis vigtig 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 skjule skjule historie historie ferie
Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Kieling. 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 Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. Kieling.
Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Sprog. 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 Basketøj. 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 Dogen. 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 Lade. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Vær godt. Vær godt. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Basketøj. Basketøj. Dogen. Dogen. Lade. Lade. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. In. In.
In. Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. Kan.
Kan. Kan. Betyd. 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 Medicin. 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 Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevægelser. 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 Film. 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 Skal. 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 Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt.
Magt. Sind. Sind. Guck lieb ey. Guck lieb ey. Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevægelser. Bevægelser. Film. Film. Skal. Skal. Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ingen. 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 Højlydt. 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 Varsel. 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 Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel.
olie, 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 enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang, mål, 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 mål. Mirakel, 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 mest, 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 mest. Støjne, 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 ikke noget, ikke noget, ikke noget, ikke noget. Blæksprutte, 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 tit, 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 tit. Olie, olie, enkelt gang, enkelt gang, mål, mål, mirakel, mirakel. Mest, mest, støjne, støjne, ikke noget, ikke noget, blæksprutte, blæksprutte. Tit, tit, kun, kun, bestille, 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 bestille. Ein, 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 Parke, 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 Parke. Smerte, smerte, smerte,
smerte, palads, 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 omforladelse, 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 forældre, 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 passer, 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 fred, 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 perfekt, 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 bestille, bestille, ein, ein, pakke, pakke, smerte, smerte, palads, palads, omforladelse, omforladelse, forældre, forældre, passer, passer, fred, fred, perfekt, perfekt, pluk, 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 billede, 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 stykke, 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 plade, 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 digt, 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 populär, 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 kartoffel, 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 øve sig, øve sig,
Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Optag. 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 Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev.
Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Optag. Optag. Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Skræl. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skræl. Skræl. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam.
Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Uhøflig. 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 Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. Gemme. Gemme.
Gemme. Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Døm. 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 Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. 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 Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. Kort.
Kort. Kort. Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyde. Skyde. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Søn. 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 Glat. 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 Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille.
Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæd. Sæd. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Søvn. Søvn. Glat. Glat. NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sick. Sick. Sell. Sell. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted.
Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Ion. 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 Stå. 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 Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Ion. Ion. Stå. Stå. Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strejke. Strejke. Strejke.
strække dum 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 sådan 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 solrig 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 lever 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 sød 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 svinge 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 trin trin stadig stadig mærkelig mærkelig strække strække dum dum sådan sådan solrig solrig lever lever sød sød svinge svinge bor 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 tage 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 smag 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 taxa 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 underviser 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 fortæl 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 forfærdeligt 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 in in
In. In. Teater. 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 Tyv. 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 Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. Smag. Taxa. Taxa. Underviser. Underviser. Fortæl. Fortæl. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom.
Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Bene. Bene. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse.
Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. Landsby. Landsby.
Landsby. Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. Garn.
Garn. Garn. Endnu. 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 Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje? Vilje? Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Ung. Ung.